Hej, jeg hedder Tit. Jeg kommer fra projekt Metro, Kunst under jorden. I dag så er vi på vej ned på metrostationerne for at høre folk, brugerne af metroen, hvad de synes om metrostationerne, og for at vise jer, hvordan de ser ud. Ens over alt, det ligner hinanden meget, og jeg kunne godt tænke mig, at det var lidt mere forskelligt, som man ser i andre byer. Jeg synes, det er fedt, at jeg kan godt lide det der med, at det er ensartet og minimalistisk. Man kunne så vælge at differentiere det ved måske at have noget kendetegn for de forskellige bydele, så man ved, hvor det er, man er, når man kommer. Jeg synes, det er lidt kedeligt. Jeg kan godt se, det er tidsløst, men jeg synes, det er lidt kedeligt. Det er lidt gråt, lidt deprimerende, fordi metro det er ikke de bedste oplevelser, synes jeg, man har, når man kører metro. Jeg synes godt, det kan blive lidt for kompakt, og man ser mennesker som sådan små rækker, der så løber rundt. Jeg synes, det kan godt være lidt hyggeligere, som når der har været de reklamer, der har været, hvor man ser, som de har hængt kæmpe banner og noget. Og det synes jeg har været rigtig godt, for det har givet en sådan lidt ekstra farve. Fordi man bruger jo som transport, og det er jo, man stresser jo frem og tilbage. Jeg synes, det kunne være dejligt med noget farve i hvert fald. Præcis synes jeg godt om, men på den anden side synes jeg også, at den udstråler sådan noget, det man kalder high-tech. Og der er sådan lidt mere gammeldags, så det er godt, det er sådan lidt umuligt at tænke sig tilbage til en anden tid. Men altså, måske foretrækker jeg sådan noget som design, sådan en gammel hovedbanegård nede af afhangen. Altså, hvem laver det i dag? Og hvad er det så, vi vil med det her projekt? Ja, det vi vil med projekt Metro, det er at skabe noget debat omkring, hvordan designet skal være af metro. Skal det være så strømlignet og tidsløst, som arkitekten har tænkt fra starten af? Eller skal det være med identitet og differentiering på stationerne? Den debat vil vi godt skabe. Og som vi har hørt brugerne sige, ja, Så kunne det godt være, der er behov for det. Vi udbyder derfor en kunstkonkurrence for de kreative uddannelser under workshop-scenen og opstiller i denne forbindelse nogle dogmer omhandlende blandt andet økonomi, sikkerhed, det arkitektoniske rum samt lokalmiljøet omkring stationerne. En kyndig jury bliver nedsat, som udvælger de 3 bedste forslag. 3. december bliver vinderne offentliggjort og har herefter 1 måned til at opstille deres værker på en af de 3 stationer, Amagerbro, Forum og Lergravsparken. Lørdag den 8. januar holder vi fernisering i metroen med ønsket om en god debat om metrostationernes design. derfor projekt Metro, Kunst under jorden. Stilling til din metrostation.